Og så blev klokken 13 minutter over 9. Nu har jeg besøg i studiet af Rikke Rysgaard Christiansen. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen, Danny. Tak fordi du måtte komme. Jo, tak. Nu kan du måske ikke lige høre det, men her i baggrunden kommer der altså sådan nogle uhyggelige toner. Og jeg kan lige så godt sige det, som det er. Vi havde jo en delegation i sted her i fredags til, vi havde sådan et Diablo-arrangement ude på Valdemars Slot til Horror Nights. Og jeg ved, der er mange af mine kolleger, der måtte hjem og vaske undertøj. Fordi det blev simpelthen for uhyggeligt og for meget. Og jamen, det gør det også hos jer i dag, men så uhyggeligt bliver det ikke, for det er Halloween i spøgelseshuset bag Svendborg Bibliotek i dag. Men det er Halloween for de mindste. Ja, det er det nemlig. Det skulle gerne være dine kollegaer, der skal hjem og tjekke underbukserne. Nej. Jeg skal lige sige, du kommer jo fra foreningen Skjold. Ja. Og kan du ikke lige fortælle, hvad er det, I laver? Jamen, det er jo en forening, som dækker mange regier inden for spilverdenen. Men i den forening har vi så vist os at være en lille gruppe, der er dedikeret til at lave nogle arrangementer for børn og unge, som er sådan lidt mere total oplevelse, end de er vant til. Det kan være et zombiehus, hvor man skal ind med nerfguns og skyde zombier, eller i det her tilfælde et spøgelseshus, hvor man skal rundt med skrammer i hælen. Jeg skal lige høre Skjold. Hvorfor har foreningen fået det navn? Oh, ja. Det er jo meget lang tid tilbage, dengang vi også dækkede historisk formidling, og det kommer af en konge, vi tidligere har haft i Danmark, ifølge Saxos Krøniker, som skulle have bragt fred og fordragelighed til vores lille land. Og han hed simpelthen Skjold? Han hed Kong Skjold, ja. Nå, men det er jo altså det lille hus bag svinget, at der er Halloween-oplevelser for de mindste bag Svendborg Bibliotek. Og det er delt op i to aldersgrupper, så der er simpelthen for de allermest bange, fra de 6-årige, ja, de kommer så ind i eftermiddag, og så er det fra de 10-årige sådan om aftenen. Men jeg ved, at selv hvis man ikke har mod på at blive skræmt, jamen, så er der masser at tage sig til, fordi underetagen har I lavet som et kreativt værksted, ikke? Ja. Det er rigtigt. Vi har lige lavet en lille safe zone for dem, som ikke synes, det er sjovt at komme op og blive sagt bøt til. Ja. At de kan sidde og lave lidt kreative ting. Både med klippe masker, Halloween-masker, blive ansigtsmalet og den slags. Og så har vi en masse blade og kastanjer og sten inde, så vi kan prøve at se, hvad der er efterårsmaterialer, vi kan lege med. Og så er der for de større, de er altså til 10-årige, det er så i aften, at der er noget for dem. Så skruer vi lidt op for uhyggen, ja. Fordi de skal helst gå hjem og tjekke underbukserne. Ja. De kan godt tåle det. Jeg skal sige, at en af vores, mine kollegaer, producer Peter, er jo altså med i jeres ensemble, og jeg forstår da godt, hvis ungerne bliver skræmt, når han ser ham. Det kan man da sagtens forstå. Nå, klokken er blevet 8:15. Jeg har besøg af Rikke Rysgaard Christiansen her i studiet. Vi taler om spøgelseshuset, der er i dag, only today, på Svendborg Bibliotek. Og vi skal tale videre lige efter Ellie Goulding og Love Me Like You Do. Der er Halloween-stemning for alle pengene, det er på Svendborg Bibliotek. Og her i studiet har jeg Rikke Rysgaard Christiansen. Og Rikke, for jer, der er arrangører jo altså med til at skræmme ordene, selvom det er moderat. Jamen, hvad er det, I får ud af det? For det er jo frivillige, I er alle sammen frivillige i det her projekt, ikke? Ja, det er vi. Det er en blanding af erfaring og arbejde med børn, som nogen er tændt på. Og så er der lige det der lille adrenalinkick ved at gøre folk bange. Ja. Sådan bedstefar, der er med rundt, og man lige kan skræmme ham lidt. Og sådan. Det er jo... Det er lidt ubeskriveligt, hvor glad man bliver for det. Det er meget svært at holde masken og ikke komme til at grine lidt. Ja, for jeg ved, der er mange af dem, der er øvet af jeres gruppe og i omgangskreds, der jo for eksempel er characters ude på Horror Nights ude på Valdemars Slot. Og jeg ved, du siger, at det kan godt være, at publikum kommer for en god aften. Men det gør de frivillige så sandeligt også. Det gør de i hvert fald. Det er lige det, de gør det for. Det er det der lille bitte adrenalinsus. Det er ligesom, når man var barn, og man gemte sig bag hjørnet, når mor kom, og så sprang man rundt, og hun tabte alt, hvad hun havde i hænderne, og så var dagen bare reddet. Hvad mener du med, at man var barn? Det kan vi da stadig gøre ret. Ja, nogen af os. Det skulle være så sundt at få sådan en lille chok om dagen. Ja. Nå, vi skal høre lidt mere om, hvordan man kan komme med, og det hele lige om lidt. Lige nu er klokken blevet 21 minutter over 9. Bedste start på en ny dag. Godmorgen Radio med Diablo. Og så er klokken ved 24 minutter over 9. Jeg besøger Rikke Rysgaard Christiansen, og det er jo altså dig, der fra foreningen Skjold er på besøg her i dag. Og det handler jo om, at der er uhygge i Svendborg. Det er for de mindste, det er på Svendborg Bibliotek, hvor der altså er spøjelseshus, som man vel kalder det. Der er Halloween-stemning, og det er i eftermiddag fra 14 og 16 for de små, og mellem 18 og 20 for de store. Det består altså blandt andet af et kreativt værksted på altså i stueetagen, og så på første sal, der kan man så komme op og blive skræmt. Og nu siger du, I skræmmer mig ikke for videre sans, fordi det er jo altså, ja, altså de mindste fra 6 år opad og om aftenen for 10 år, så det er moderat.
Ja, vi prøver at holde igen. Ja. Vi garanterer ikke helt. Og jeg ved, der er mange unge, der synes, det er drønt sjovt med det der med græskar og sådan nogle ting, men det der med skrammeriet er det ikke så meget for. Så nedenunder, altså i studietagen, der er safe zone, om man så må sige. Ja. Hvor man kan komme hen og blive ansigtsmalet og prøve at klippe klister lidt, og så være sammen med hinanden. Vi har lidt leje også, vi leger sammen. Så. Og Halloween er jo blevet rigtig, rigtig populært, ikke bare blandt de mindste, men jeg står til for alle. Der er jo den store Halloween-forlystelse ude på Valdemars Slot for de voksne, og der er det altså sindssygt hyggeligt. Men så er der jo også hos jer for de mindste dag, og så ved jeg, der er The Haunted Park, og det er altså 36.000 kvadratmeter ude i Hostrup i Forborg, hvor man har lavet sådan en helt man tager en hel landsby og kørt den om til en Halloween-by. Ja, det er i hvert fald mange af dem, der bor derude, som har committet sig til, at det her det skal være vældig sjovt. Og så vælter det ind med frivillige i den periode, hvor Halloween Sydfyn kører. Og de har så en enkelt dag for de mindste også, så børnene også kan nå for oplevelsen. Og det er nu her på fredag, at der er mulighed for ungerne for at komme ud og opleve det, ikke? Ja. Og jeg skal lige sige, at der altså vil være over 100 skrammer og lys- og lydeffekter og det hele. Det er Halloween Sydfyn, hvis man har lyst til at komme ud på fredag. Det er altså for de mindste, så de også har en mulighed. Fordi man skal altså lige have lidt over på banen for at kunne komme ud på Valdemars Slot. For det er... Ja, der er en anden aldersgrænse. Det er skrækindjagende. Rikke, det var en fornøjelse at have dig på besøg, og så skal jeg bare sige her, hvad gør man i eftermiddag, hvis man vil have sine unger med til jeres Halloween? Jamen, man kommer ned på biblioteket, går over i deres lille hus om bagved, der hedder Svinget 1, og så stikker man hovedet ind og siger hej. Koster, så er vi der. Koster det noget? Det koster ingenting. Det er gratis, der er ingen tidsbestilling, det er bare at komme. Det er bare at komme. Kom som du er, og tag et smil med, så bliver vi alle sammen glade. Det lyder rigtig godt. Jamen, tak for besøget, og så, wow, scary Halloween til dig også. I lige måde. Diablo!